I vinder en kæmpe stor sejr i dag. Hvordan kan det være, at I trækker så meget fra? Jamen, altså vi har jo forberedt os på en rigtig, rigtig svær kamp, og det er faktisk lidt en overraskelse, at vi kommer så let til chancerne. Men jeg ved ikke, hvad der gør, at vi trækker så meget fra. Jeg synes, vi spiller en god kamp, og ja, altså så synes jeg ikke, at de spiller særlig godt. Vi har mulighed for bare at spille vores spil og øve os på en masse ting, og alle kommer ind og får noget spilletid, så det var en sindssygt god kamp, og vi... Egentlig synes jeg også, at vi laver lidt for mange fejl i forhold til deres niveau, men jeg synes, det er fedt at gå for kampen, og alle har fået sat deres aftryk på kampen og fået noget spilletid, så det er vi virkelig, virkelig godt tilfredse med. Tak.